Ja, der må jeg jo sige, at jeg har forordnet håret. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg har sådan lidt krøl i. Og det var fordi, jeg var nede ved den lokale frisør i dag. Det er jo ikke sådan et sted, jeg kommer så tit, fordi jeg plejer at gå på pizzerier. Men i dag, der skulle jeg altså have ordnet håret. Og da jeg så kom ind, ja, der må jeg jo så sige, altså, jeg sagde til hende frisøren, jeg får kun ordnet hår her, hvis jeg kan få lov at spise pizza og samtidig det med. Og det gik hun heldigvis med til, hun fik nemlig det lokale pizzeria til lige at levere pizza, så jeg sad jo der og fik ordnet håret.